Okay. Det er noget rigtig dejligt, ikke? Og vi er heldige, at de har hørt godt efter, at vi har set godt vejr. Og nogle ører, så vil jeg have nogle øjne på. Og et gæld. Hvad var det, der var det, der var det? I vælger. Så det har vi en opbrug for at hjælpe.